Velkommen til. Jeg hedder Christian Hjelm. Kom med indenfor. Du troede, at du kunne være det, bare livet det kunne. Lige nu der er vi i noget, der hedder Studie R ude i Valby, hvor jeg har indspillet min plade, som kommer her i september. Og det er jo, man kan sige, det er første gang, jeg udgiver en plade på dansk, ikke? Men altså nu ved jeg ikke, hvad folk siger til det, det er klart, men for mig var det i hvert fald en helt naturlig ting at gøre. Min nye single, den hedder Lang Vej Igen, og det mærkelige ved den her sang var, at og det har jeg faktisk aldrig prøvet før, altså hvor at melodien i omkvædet kom til mig. Okay, det lyder så poetisk, men det var en melodi, som lige altså jeg tror nærmest jeg sov, og så kørte den her melodi ind i hovedet på mig, og den blev bare ved med at køre. Altså jeg prøvede virkelig at skubbe den væk, men så tænkte jeg okay, fint nok, så indspiller jeg dig, du kære melodi, og det går jeg så op og gør på min telefon. Vi lavede et take af den, som jeg skrottede, og vi lavede et til, som jeg også skrottede, og så lavede vi et sidste take, som faktisk blev rigtig fedt, men som, jeg ved ikke rigtig, hvad der skete, men i processen, der endte jeg med ligesom at fyre, altså jeg endte ligesom med bare at fyre sangen fuldstændig til side. Faktisk er det lidt sjovt med den her vokal, som vi hører lige nu. Fordi at da jeg indspillede den her vokal, var jeg forkølet. Så min næse var fuldstændig stoppet til. Lidt ligesom den er nu faktisk. Jeg er forkølet i dag. Lad en drøm stå på klær, så jeg en dag kan. Lad en drøm stå på klær, så... Ej, okay, man kan måske ikke... Man kan ikke høre det, men jeg synes faktisk godt, at jeg kan høre det. Så kan man blive helt vanvittig, så kan man øve, man kan godt høre det, man kan godt høre det, Nå, men jeg endte med at lave det om. Så skete der det, at ham der mixer pladen, han hørte både demoen og så de tracks, og sagde han, hey, for fanden. Det var den dag, han skulle have, han fik alle sporene, så sagde han, hey, den der sang, den blev du nødt til at tage med. Og så sagde han, jeg har droppet den, jeg kan ikke få det til at virke. Jamen, prøv lige at give den et ekstra skud, og give den en god tur, og sådan noget. Og så gjorde jeg det. Og nu er det så endt med at blive, første single. Det er jo egentlig lidt spøjs, som tingene nogle gange udarter sig. Jamen, mit album det kommer den 3. september. Før vi blev lettet, kommer det til at hedde. Så tjek det ud der. Ha' det herligt.